Nu. I Masterchef Dessert bliver dommernes grænser virkelig sat på prøve. Den måde, I håndterer hygiejne på, det gør også, at jeg ikke kan smage på det. Ellers tak. Så bliver jeg super. Hyha. Den vores kagecreme er en fiasko. Og nu er chokolade på fingrene, for der må ikke komme chokolade på jordbær. Rolig nu, rolig nu, rolig. Træd tilbage fra jeres køkkener. Fuck, man. Er I selv tilfreds med den her kage? Ja. Masterchef Dessert i aften kl. 19 på TV3 og via Play.dk.